Jamen, jeg har drukket Tjansson-vand siden 2011. Martin og mig var på et sundhedskursus i Schweiz. Vi elsker at rejse rundt og lære en hel masse nyt og blev inspireret. Vi har selv brug for at lære en hel masse. Og der var der ham amerikaneren, som har opfundet Tjansson-vand, som simpelthen lynhurtigt fik mig overbevist om, at det kunne jeg faktisk næsten ikke leve uden. Og jeg gik hen og lå på mine grædende knæ og fik Martin til at gøre det samme. At den maskine her skulle vi simpelthen bare have med hjem, for jeg kunne ikke engang vente en måned på, at den skulle komme. Så vi fik demomodellen med hjem og har sidenhen fået installeret på klinikken også. Så siden 2011 har vi drukket Tjansson-vand. For det første så er der jo en kæmpe smagsforskel. Altså du kan simpelthen smage forskel. Og jeg har aldrig tænkt over, inden jeg fik Tjansson-maskinen, at hanevandet smagte dårligt. Det havde jeg vendt mig til. Men nu, hvis vi står med et glas Tjansson-vand og det andet, så er det sådan, så kan jeg faktisk ikke få mig selv til at drikke det. Og så det at vide, at det er basisk, og vide, at det er ioniseret, så det ligesom giver liv til mine celler og alt det her, det var bare en fornøjelse. Jamen det alt giver jo en rigtig god sammenhæng i forhold til det, vi laver. Vi tror på at leve basisk i virkeligheden. Og det er jo noget af det, Tjansson-maskinen den gør. Den giver os basisk vand. Og vi tror også på balance. Nogle de spørger nogle gange efter, om vi er som total helsefreaks, hvis de ser, at vi spiser en flødebolle en fredag. Nej, spiser I sådan noget? Ja, det kan vi sagtens finde på, når det er fredag. Vi går bare ikke og gør det hver eneste dag. Men det der med at passe på sin syre-base-balance, og det er jo det, Tjansson lige præcis gør, det den leverer der basisk vand. Så bruger vi også vandet rigtig meget til at rense vores grøntsager med. Selvom vi spiser økologisk, så ved vi ikke altid, hvor det har været henne, og det er blevet fragtet og alt muligt andet. Så vi lægger det simpelthen i blød, som er med til at at rense det meget bedre, end hvis du vasker det i helt almindeligt vand. Jamen altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, det har vi også delt i nogle af vores bøger, at vi har brugt rigtig mange år på at få vores søn, Malte, og har været igennem en masse fertilitetsbehandlinger, og jeg ved ikke hvad, men vi fik den her maskine med hjem, og fik den installeret og drak overhovedet ikke andet. Og nogle få måneder efter, der var vi rent faktisk gravid og har vores vidunderlige søn. Og det er jo lykke ud over alle grænser. Om det er maskinen eller ej, det får jeg jo aldrig bevis for vi gjorde en hel masse andet, men det var i hvert fald med. Så det er min egen tro, så jeg går ikke ud og siger, at den her maskine kan gøre dig gravid eller noget som helst. Det er simpelthen bare min egen hjerte- og mavefornemmelse, der siger, at den har hjulpet til, at vi fik resultat. Så derfor er jeg også selvfølgelig mere forelsket i Tjansson-maskinen, end nogen anden kan være næsten. Jamen i hverdagen, der henter vi simpelthen vand på kander, så vi har altid en kande stående af Tjansson-vand. For det kommer ikke ud af vores almindelige vandhane. Vi er flyttet og har i mellemtiden fået installeret vores maskine i kælderen, fordi vi håber på, at der kommer et nyt køkken meget snart. Så derfor er den lige nu installeret i kælderen, så der skal vi ned, fylde flasker på, og så bærer vi det op. Hvis vi løber tør for vand i en kande, og vores søn spørger efter, kan jeg ikke få et glas vand, så skal det mange gange gå lynhurtigt. Han har ikke så vildt stor tålmodighed som 4-årig. Så kan jeg snige mig til bare lige at give ham en lille flaske, og siger, nej tak mor, jeg vil have det gode vand. Jeg tænker bare, wow, altså sig mig lige en gang, hvad har han hørt os snakke om, eller er det virkelig fordi han kan smage forskel? Og han siger, at han kan smage forskel. Altså, og han vil kun have det gode vand. Så ja, helt vildt faktisk.